Velkommen til Ældre TV. I dag er vi ude at besøge Anni Brinkløv. Og Anni er en af de væsentligste personer i det, der hedder Kulturværkstedet Dagmar. Ja, det kan man egentlig godt sige. Ja. I og med, at jeg har været omkring stedet i 15 år. Var det så mange år? Jamen, det er det. Det opdagede jeg her for nylig, hvor Kulturværkstedet Dagmar havde jubilæum. Ja. Det var 25 års jubilæum, og så skulle jeg til at regne, hvor lang tid havde jeg egentlig været der selv. Det blev til en 15-17 års tid. Så det er jo lidt af en... Det er jo et halvt liv næsten, ikke? Ja. En halv generation i hvert fald. Ja, ja. Det er rigtigt. Men Anni, Kulturværkstedet Dagmar er jo en blanding af teater, ikke? Jo, det har været meningen hele tiden. Og forskellige sociale tiltag. Ja. Ikke? Og så er der også et galleri knyttet til det, galleriprojekt. Ja. Hvordan kan vi... Brug nogle af de erfaringer, der ligger i, at man kan være sådan en flydende organisation, ja, til for eksempel, når vi engang bliver gamle. Ja, nu er det ved det. Der er så også det, der hedder idræts. Ja. Det er også en del af Kulturværkstedet Dagmar. Det er skruet sammen, egentlig sjovt nok, efter lidt samme principper, som Københavns Kommune også ønsker at skrue fritidstilbud, for eksempel i integrationsøje med, bla, bla, bla. Ja. Ja. Sammen. Ja. Og det er jo også en meget væsentlig del af det. Jamen, det er det da. Ja, det er det. Altså, hvis man skulle prøve sådan at se på, hvor ligger de fleste af de aktiviteter, Dagmar laver, så er det jo på integrationen, ikke? Jo, det er det. Der er også mange, alle mulige slags mennesker fra hele verden, med i vores idrætsting, for ja, eksempel. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg kom til at sådan sige, ja, husk nu idrætten, men det... Jo, men det er fordi, det er måske ikke den, man, der du først ligger i øjnene. Nej, men var det fordi, du også sagde, hvordan kan vi bruge alt det her, vi der er ældre, ikke? Ja. Jamen, der er jo altså også ældre aktiviteter i Kulturværkstedet Dagmar. Det er der også, ja. Hvis man kan få øje på dem. Ja. Det kan være radioteater, hørespil. Ja. Det kan også være, at folk i din eller min alder, eller meget, vores, meget ældre, ja, yes, de kan melde ind på og deltage i nogle kunstprojekter og kunstudstillinger, i det, der hedder galleriprojekt, ja, ja, som vi arbejder sammen med, som ligger i Stenåsgade. Så selvom at det virkelig er en lille ting, altså i forhold til Københavns Kommune og DGI, og hvad skal jeg ellers nævne i den forbindelse, ja, så er det jo alligevel meget, meget bredt fokus. Ja? Jo, det er det egentlig. Ja. Vi favner vidt. Ja. Og også på den måde, at hvis nu der kommer en ny person ind ad døren, har en ny idé, så skulle vi gerne kunne rumme den. Ja. Man kan prøve det af. Man kan se, om det er, for at bruge et forslidt ord, bæredygtigt. Ja, ja. Og det er jo, synes jeg, det smukke i det, at den kan være så fleksibel, som den er. Ikke? Altså, hvis ja, man kan tale om det. Jo. Men Anni, du har jo ikke altid været en person, som holdt, hvad man kalder det i dag, tovholder, et frygteligt udtryk også. Men du har en fortid som instruktør, vil jeg. Jo, men der er der sådan set også nogle tråde, man skal holde sammen på, med mindre altså bevares. Det kan være, at du har en assistent, og det kan også være, at der er en regissør, og der kan være en din dan, ikke? Men det er instruktøren, der skal have alle. Instruktøren skal helst vide, hvad hun eller han vil ende op med, mere eller mindre. Eller hvor, du skal vide, hvor hun vil hen, ja, med... Med det skal man jo helst med de mange, med mange ting, jeg skulle lige til at sige, med de fleste ting. Det kan også være hyggeligt, som så slet ikke at vide, hvor man vil ja, hen, ikke? Og ja, det kan også være sjovt. Gå en tur på mor og få. Ja. Men i hvilket regi har du sådan ellers arbejdet som instruktør tidligere i livet? Ja, men det startede med, det hed gruppeteater, ja, opsøgende børneteater, sådan startede det. Ja. Og pudsigt nok, der blev jeg lært op i noget, som i dag hedder Husets Teater, jo, ja, som ligger lige over for Øksnehallen. Og lige over for Dagmar. Og lige over for Dagmar. Ja. Jeg kigger dagligt tilbage til min fortid, ja, ind ad bagdøren. Lige ja, over for, ja, ja. Dengang der hed det Fiolteater. Fiolteater, ja. Og Fiolteater, jamen de havde ligget i Fiolstræde først, og så rykkede det altså derned. Ja. Lille bitte teater i Fiolstræde. Jamen det var det. Ja. Men så rykkede det så derned. Ja. På Helmtorvet, og jeg var der men ikke en tur rundt om huset inde i Mæstræde? Er det ikke derfor, det hedder Husets Teater? En overgang? Det var fordi, at folk fra Husets Teater rykkede ind dernede. Ja. Ja,
Så det var sådan, men de var der slet ikke endnu, nej, dengang jeg var der. Det var ja. Arne Skovhus. Ja. Skovhus. En meget aktiv person, som mange eventuelt ja, måtte ja, ja. Huske jer. Og han havde også den der åbenhed, ja. Fordi folk havde hørt om, at han havde egentlig startet sådan en skole, hvor man havde elever, og samtidig så spillede de også nogle forestillinger, men altså, man fik løn for at være elev der. Ja. Ligesom på en statens teaterskole eller lignende. Ja. Nej, der fik man ikke løn. Der fik nej, der får man SU. Ikke? Man SU ja. Ikke? Ja. Og så tænkte mange jo, men må ikke også, vi kunne komme ind der? Ja. Han kunne jo ikke bare tage ubegrænset ind af folk. Men der kom så mange, og så sagde han, ved I hvad, helt ærligt, mange af jer, I kunne sagtens lave noget. Så I kan få lov at bruge de her lokaler. Ja. Og så har vi nogle nye unge mennesker, som starter hos os, og de kan lige lære jer lidt op. Så det forplantede sig sådan som ringe i vandet i virkeligheden? Det gjorde det egentlig. Ja. Men så synes man også, at vi skulle have noget politisk skoling. Det var jo inden dengang, det er rigtig mange år siden det ja, her, ikke? Ja, det er slutningen af 70'erne, begyndelsen ja. Af 80'erne. Ja. Så der skulle det, Karl Marx ind over. Ja, han skulle yes. ind over alting. Ja, vi skulle ja. Kunne det hele udenad. Ja, ja. Jeg ved ikke, om man nødvendigvis laver bedre teater, når man kan de ting. Nej. Men marxismen var inde over alt. Ja, man sådan var det. Sådan var det også på jo, jo. Og men, hvordan fortsatte du så inden for den? Jamen, så gik nej, jeg jo og var med i teatergruppen Vestertræs, som vi kom til at hedde. Ja, det var, jamen, jamen, det var et telefonnummer. Det var Fiol Teaters telefonnummer. Okay, herresmart. Ja. Ja. Og så tænkte jeg, jamen, det er også fint nok det her, men kunne man ikke ligesom blive lidt bedre til det hele? Og er det egentlig professionelt, det vi går og laver her? Og, ja. Eller det, jeg går og laver? Og, vil jeg være skuespiller, eller skal jeg, som mange siger, til at blive instruktør, fordi jeg havde lavet en masse teater her i Brumleby. Ja. Gennem årene havde vi oparbejdet et rigtig godt beboerteater. Ja. Og så sagde jeg, at du skal være instruktør. Nå, var det også de en mareridet, det får vi? Ja, altså det vil sige, der var prøverne. Ja. Og det var sådan meget, folk øvede sig selv, og så kom jeg og sagde et eller andet, og så sagde de, gud, vej, gud, vej. Det var rigtig autonome skuespiller. Ja, ja. Og men så blev også blev opført i mødesalen ja, af Kostal. Den smukke Kostal, ja. Så det må da have været sjovt, fordi det må have været dine naboer, at du arbejdede sammen jamen, med det var rigtig hyggeligt. Ja. Eksisterer det ikke mere? Som måske en anden nej, altså, men altså, traditionen den varede egentlig mange år. Ja. Jeg havde med det at køre i 3 års tid, og så kunne folk mere end godt selv, og der kom andre instruktører på også. Ja. Og i mellemtiden havde jeg søgt ind på Statens Teaterskole som instruktør. Okay. Faktisk med de her Brumleby-ting som materiale. Ikke? Ja. Fordi jeg havde skrevet meget af det selv. Ja. Ikke? Så det var sgu meget nemt at ligesom sætte det op på en måde, man kunne stå indenfor. Ja. Ikke? Og det var simpelthen det, du kom ind på? Der sad en Berthe Kvistgaard og synes at, og også mange andre, som synes at det var sgu da fint det der. Ja. Fordi det er jo nok ikke de fleste, der søgte ind med sådan nogle helt konkrete erfaringer, måske. Nej. Man kunne så også komme og ligesom tro alligevel, at man sådan kunne det hele, ikke? Fordi ja, det kunne man så sikkert ikke. Nu blev du pillet helt ned, ikke? Ja. Startede du forfra og skulle stå uden for en dør og samle dig og tømme dig og så videre, før du gik ind og lavede en rolle sammen med skuespillereleverne, sammen med deres hold, hvor du ikke sagde noget, men bare agerede og ud om igen, og det var forkert. Og ja. Det må have været barsk, men lærerig, ikke? Jamen, det var jo sådan lidt en legeplads, ikke? Ja. Eldorado afslapning, og du kunne få så mange lærere, som du ville have, hvis du kunne nå det hele, ikke? Ja. Det må da være en skøn uddannelse at tage. Jamen, det var da fint, og så skulle man ikke sidde og læse nogle bøger, fordi det er ikke så god til, altså, jeg falder i søvn. Learning by doing, ja. Ja, det har det været med, ikke? Men det er lidt sådan i den her branche, ja. Ja. Men Annie, hvad gik du der i 3 år så? Så gik jeg der i 4 år, skulle man gå der. 4 år skal man gå der. Når man ville være instruktør. Ja. Og så var jeg så ude at instruere nogle 3-4-5 år. Ja. Men så fik jeg en synsskade, og det gjorde ligesom, at jeg skulle tænke i andre baner. Ja. Og så var der det der sted, der hed Kulturværkstedet Dagmar over på Vesterbro, som søgte en person, der kunne være der i deres værested. Ja. Jeg vidste ikke rigtigt, hvad værestedet var. Værestedet var. Nej, hvad skulle det være, ikke? Men der stod, at man skulle skrive en ansøgning
attention. Kurt Abildgaard sagde, jamen Kurt, ham kender jeg da. Ja. For han var leder af teatergruppen Fair Play, som også havde lavet opsøgende børneteater. Så ham var du allerede i kontakt med på forhånd? Jamen, jeg kendte ham. Eller ja. kendte ham ikke godt, men ham. De teatergrupper kendte alle sammen hinanden ja. På en eller anden måde. Men det var altså ikke noget med, at nah, så får jeg den plads, for jeg kender Kurt. Det var ikke på den måde. Men det må have været betryggende for dig at vide, at det var sådan en mand som ham, der ledte det. Jeg tænkte, det er meget fint. Ja. Men der var også sket meget jo siden sidst. Ja, det må man sige. Og jeg kan godt huske, at jeg var henne og afleverede min ansøgning personligt. Ja. I Kulturværkstedet Dagmar, som lå i Sundhedsgade dengang. Ja. Og så kom jeg ind i en opgang, som var så snavset og kold, at jeg tænkte, hosa, ikke? Jeg var ikke håbet, det er her, jeg skal være. Og så tænkte jeg, hvor brevsprækken så henne? Den var der ikke. Der var bare hul der, hvor den havde været, ikke? Og så stod der sådan en iskold vind også ud, sådan... og så tænkte jeg, nej, her vil jeg sgu ikke være, men nu smider jeg brevet ind. Alligevel, ja. Og så læste han det. Så blev jeg indkaldt til samtale, og vi var to, de synes det kunne være en god idé at have. Og, ja. Og de, i første omgang tæt til mig, vi tager altså ikke dig, fordi du svæver for meget heroppe. Ikke? Vi tager Lone, som var, mere Lone som var socialrådgiver, og det kunne også være en god idé der. Ja. Men hun synes sgu, det var for broget, det der. Det var meget anarkistisk. Det var utrolig anarkistisk. Man skulle næsten tro, at Kurt Abildgaard med vilje havde valgt folk, der var så forskellige, at de næsten per definition måtte dislike each other. Okay. Det var en lille fif fra hans side. Ja. Men sådan er det jo tit, når sådan modsætninger mødes, og temperamenterne får lov. Så kan der ske noget. Er der noget dynamik, ikke? Jamen det er der, fordi det er slet ikke sikkert, at man får lavet en skid, hvis man er verdens bedste venner, vel? Nej. Og er så enige om alting, ikke? Laver vi heller ikke noget i dag, vel? Nej. Så der kom noget godt ud af, at han havde sammensat alle de her meget forskellige mennesker. Det synes jeg. Altså, der var en baskettræner, som hedder Al Fair, ikke? Ja. Og han kan få 20 millioner mennesker til at marchere afsted, og så går der ud af, ikke? Okay. Han var meget populær og meget charmerende, ikke? Ja. Og jamen, hvad var der ikke? Så var der jo så også lederen Kurt, som var blevet blind på grund af diabetes 2, ikke? Ja, det var svært. Og han var blevet meget hissig. At blive blind. Ja, og der var en eller anden dag, han var enormt gal, og jeg tror, han havde ret i det, han var gal over, hvis det skulle være. Ikke? Men jeg sad der alene, og så tænkte jeg, ej, det her, det gider jeg sgu ikke finde mig i. Nu går jeg. Døren stod, men jeg tænkte, nu går jeg, det kan jeg nu ikke se. Og så blev jeg enig med mig selv om, at det var lidt tarveligt. Det var lidt lusket. Det kunne ikke være bekendt. Han kunne høre det sikkert, hvis du han ville have kunne høre det, men det kunne gøre. Ja. Men jeg overvejede så, jeg tænkte lidt over, hvad det egentlig var, han havde sagt. Ikke? Ja. Det var fordi, hans medarbejder havde ikke, og jeg havde ikke gjort det, han havde bedt os gøre. No. Han ville have, at vi skulle holde en gadefest eller en gårdfest, mens han var i Sverige. Det kunne jeg arrangere. Ja. Og jeg tænkte, der har jeg lavet så meget i Brumleby, og jeg vil hellere lave noget andet. Ikke? Ja. Så det passede mig strålende, at medarbejderne sagde, at mine folk i gården var lidt trætte af de fester. Ikke? Ja. Så tænkte jeg bare, det så ser jeg mig lige lidt om. Ja. Men det startede med, jeg startede som frivillig dommer, og jeg ender også som frivillig dommer. Ikke? Fordi jeg ved ikke, om bestyrelsen stadigvæk. Jeg er på efterløn. Ja. Og, så arbejder man frivilligt. Jo. Men jeg må gerne sådan være around. Og jeg må også godt, hvis jeg pludselig synes, nu skal jeg lige have fuld tid, så kan man vel også se det. Kan det kan du også få lov til. Det har man lov til, jo, når man er på det der fleksible efterløn. Ikke? Okay. Men man skal jo pleje sit helbred. Og... Ja, det er nemlig noget, jeg gerne vil spørge dig om. Fordi det er jo noget, vi alle sammen spekulerer over, når vi bliver ældre. Ikke? Ja. Hvordan skal vi passe på vores kroppe og... Hvad kan vi gøre for ligesom at ikke at forfalde til det rene, sidde ned i sofaen og ikke foretage sig en skid? Nu når vi sidder her. Ja. I de to personer. Det er et helt konkret problem for rigtig mange ældre mennesker. Ja. At vi sidder for meget ned, vi bevæger os for lidt. Ja. Og det kommer til at fastfryse os i en livsform, som ingen af os egentlig er rigtig interesseret i. Ja. Sidder for meget ned og får de der... små flodhestemaver og... Ja, ophobninger og alt muligt skidt. Har du nogle øvelser, for eksempel, du har gjort eller gør, eller tænkt dig at gøre, du kunne anbefale? Ja. Hvad går det ud på? Jamen, jeg vil lige sige dig, at også i den der uddannelse, eller teateruddannelsen, ikke, der ligger der også, at kroppen er dit instrument, du skal hele tiden holde kroppen ved lige. Det er dit værktøj. Der er jo nok faldet lidt af på den inden for det sidste år. Det kan jeg jo ikke undgås en gang imellem. Nej, vel. Nej. Men for nogle år siden, da var jeg heldig nok at komme forbi en dame, der hedder Hedda Mattesen. Ja. Det er Anders Mattesens mor.
Nå. Der har han været heldig. Ja. Der har han været heldig. Det er sjovt at tænke en gang, da jeg så ham, jeg tænkte, han må have haft en god mor. Jamen, det kan du tro, ikke? Ja. Fordi mellem andet, hun er også healer, og hun er så meget. Men der underviser hun i nogle helt simple kinesiske øvelser. Ja. Det hedder qigong, det første trin, og så hedder det donggong og yi qigong. Og der er også ældre qigong, og den har jeg ikke lært endnu, fordi der er desværre sådan nogle, ligesom sådan nogle spærrebomme på, at du kan ikke bare gå ind og lære det hele på én gang. Nej. Fordi det skal være gradvist. Det skal være gradvist, og du skal have gjort de første sit øvelser 3 måneder, før du kan gå videre til næste trin. Ja. Så kroppen gradvist bygger sig op. Men også noget med, at du betaler for at lære de ting, ikke? Ja, ja. Og du går på kurser, og der er en grand master, Fan Xiolan, som sidder på sin skole, Bionskolen op i Sverige, og bestemmer nogle ting også, om hvornår man må hvad. Ikke? Det er helt lagt. Altså, egentlig, det er det. Ja. Men det er kinesiske folkeøvelser. Er det dem som folk? Altså, fordi jeg har engang lært en lille smule tai chi, men det ligger også frygtelig langt tilbage. Ja. Er det de øvelser, som folk står og laver i parken, som vi altid ser billeder fra, når vi ser billeder fra Kina, ikke? Og ser ældre mennesker? De minder om. Ja. Altså, ældre de gården har jeg egentlig ikke set. Og jeg ønsker at komme til at se den, hvad der skal være den. Der er også noget, der hedder børne qigong, ikke? Ja, også det. Der er rigtig meget, ikke? Ja. Men de elementære der, hvad skal jeg sige? Jamen, det er nogen, hvor du bare kører kroppen igennem stille og roligt. Du kan gøre det selv hver dag. Egentlig skal man gøre det med lukkede øjne, fordi så kan man bedre koncentrere sig, ikke? Men det kan jo være svært med balancen og sådan noget, fordi når folk bliver ældre, får de også tit lidt dårligere balance. Så skal de jo bare slappe af. Ja. Ikke? Og ellers så kan man jo starte med at lave det med åbne øjne. Ikke? Ja. Og jamen, du kører hele kroppen igennem, ikke? Ja. Stille og roligt. Og de er sådan ret usædvanlige, mange øvelserne. Men altså, man får det rart, man får det godt. Det er ikke sådan noget derudaf, vel? Nej, nej. Altså, nogen kan bedre lide derudaf og aerobics. Ja, og det har aldrig været så god til sådan noget. Men altså, så må jeg så også sige, at fysioer og lignende, de siger jo, sørg nu for at få styrketræning og sådan. Ja. Fordi når du bliver ældre, så mister du så mange kræfter, så mange muskelkræfter. Nogle gør. Ikke alle heldigvis. Jeg ved det ikke. Ej. Men altså, jeg laver også sådan noget lidt en gang. Ja. Og sidder på sådan nogle bolde og hopper sammen med en hel masse andre mennesker. Det vil jeg gerne gå til, det ser så sjovt ud i hvert fald. Er det ikke? Jeg ved det ikke, altså jeg synes, jeg føler mig som en idiot tit, ja. Men jeg synes, det er effektivt. Ja. Jeg synes, det virker. Altså hvis man havde ondt i ryggen, det kan man jo let få. Man har slidgigt, og man har osteoporose, man har jeg ved ikke hvad. Ikke? Ja. Så kan jeg afgjort anbefale, at man går til sådan noget. Ja. Man kan også bare købe en bold selv og finde nogle programmer så skal man og lave dem. Men så skal man have altså. Skal man nu det? Nej. Et par kvadratmeter sådan. Ja. Ikke? Men qigong, det kan du jo lave på 1 kvadratmeter for eksempel. Ikke? Så det kræver ikke, at man har stort udendørsrum? Overhovedet ikke. Det kræver bare, at du sådan ligesom har... Har du ikke også, det synes jeg kan huske, lavet det, der hedder de 5 tibetanere? Jeg kender til dem. Ja. Jeg har lært dem. Ja. Jeg har glemt dem. Igen. Jeg fandt bogen. Ja. Og slugte den. Brrr, den er enormt let læsbar. Ja. Ryger lige igennem den, ikke? Ja. Og jeg tænkte, nu laver jeg dem igen. Men så ligesom, at jeg havde overgjort det, tror jeg. Ja. Og sådan fik ondt i nakken, og så tænkte jeg, nu skal vi vist lige klappe. Ja. Men tror du ikke også, det er fordi, du ikke har gjort det i lang tid, måske? Og så overdriver man altid lidt, når man starter på noget. Og det er også, hvad skal man blande, og hvad skal man ikke blande? Ja. Jeg tror ikke, at qigong og de ting der, jeg tror ikke, at de passer helt sammen med de 5 tibetanere. Ja. I qigong, hvor høj grad bruger man sit åndedræt i qigong? Det lader man flyde, det lader man bare være. Ja. Men hvis du vil hen i noget med åndedræt, så skal du til at dyrke pilates, og det kan jeg også kun eller anbefale. Yoga. Eller yoga, det glemte vi lige. Det glemte vi lige. Nej, jeg sad og ventede på en anden, jeg nævnte. Ja. Fordi der bruger du virkelig, altså yoga er jo åndedrættet. Ja. Ja. Du bruger åndedrættet til at komme ud i alle de der forskellige positioner, som ville gøre alt for ondt, hvis ikke du havde dit åndedræt til ligesom at få det hele til at fungere. Ja. Og det tror jeg netop for ældre mennesker især er en rigtig god ting, fordi at når du er ældre, så går tingene lidt langsommere, og yoga er dejligt langsomt.
Og du har virkelig mulighed for at gøre det i det tempo, der passer til dig. Men så må jeg så spørge dig, hvis nu man aldrig har lavet yoga, Ja. Tror du så, at man godt kan få noget ud af det, hvis man starter som 55 år, hvad skal Altså, jeg sige? jeg har gået sammen med folk oppe i 80'erne, ældre damer oppe i 80'erne, Ja. som lavede yoga. Jeg var den yngste på holdet, altså. Det er desværre nogle år tilbage, fordi den lærer, vi havde, hun er ikke her længere, tror jeg, desværre. Men der var folk, der var helt højt oppe i 80'erne, der gik hos hende. Jamen, hvornår var de startet? Ja, det er så, det har du så Det ret er i. lige De var det. nok startet 20 år i forvejen. Men de var ikke startet nødvendigvis som unge, slet ikke. Nej, nej. Det tror jeg. Okay. Nej, men selvfølgelig. Jeg tror bestemt, man som ældre kan starte på yoga, fordi man kan jo gøre det ganske stille og roligt og gradvist. Ikke? Det er jo netop ikke som alt det der workout og sådan noget, hvor det hele skal gå så hurtigt, Nej, så nej. kroppen slet ikke har mulighed for at tænke med. Ikke? Nej, det er det. Er det ikke også sådan med qigongen, at det er sådan rimelig langsom Jo, og rolig jo, det er bevægelse? det. Det er det. Altså, man må ikke jaske det igennem. Nej. Det skal man lade være med. Det kunne være interessant engang at tage en tur til Kina. Jeg synes og så ikke. prøve, ja, hvad Jo. siger du til det? Skal vi ikke lave en aftale, Jo. Anne, her for åben skærm? Jo. Det er nemlig ikke så dyrt at rejse til Kina, men skal vi ikke to, vi to ikke engang tage en tur til Kina? Jo, har vi ikke snydt, når vi bruger venstre hånd? Nå, det ved jeg. Jeg er kajthånd. Nå, okay. Så går det begge veje. Det Anne, vil jeg så gerne. Det synes jeg er rigtig jeg min gamle drøm at komme det. Til Kina. Jamen, jeg var kan vi også ikke godt. Gøre det? Jo. Ja. Tror du ikke, der er nogen, der kunne tænke sig at sponsorere os? Det kunne da være. Til Vi kunne få videreudvikling nogle af rejsebyråer med på eller det. Ja. aktiviteter. Ja. Men det er det, Tak for vi snakken. satser på. Ja. I lige Og nu. vi rejser til Kina. Med god energi. Oh, and you only want for me.
Oh, I had a lot to learn, but my mind was low. But my mind was low. Oh, when you want it more from me. Oh, when you want it more from me. But my mind was low. But my mind was low. Yeah. Yeah.